synes ikke, jeg ændrer mig personligt særlig meget. Men det er ikke fordi, jeg ændrer min stemme særlig meget, for eksempel. Der er selvfølgelig nogle forskelle, altså det er jo min feminine side, der kommer frem mere, ikke? Men jeg synes ikke, at der er en så stor forskel. Men det er jo også noget, man tit skal spørge andre om, det der med. Altså det er jo tit ikke noget, man selv lægger så meget mærke til på samme måde, som andre gør. Og der er der sikkert nogle af mine bekendte, der synes, at jeg ændrer mig lidt. Eller et eller andet. Det er en lidt sjov lyd. det er lidt som at male et maleri, kan man sige. Hvis man er god til at male, så er man typisk også god til at lægge makeup. Det gør ikke noget, at det ikke er helt symmetrisk.